Danmark har klaret sig godt under epidemien med covid-19. Vi har i forbindelse med den her undersøgelse, der har vi sammenlignet dødeligheden under epidemien med covid-19 med dødeligheden på samme tidspunkt i andre lande og under tidligere epidemier med influenza. Og det vi finder, det er jo, at Danmark generelt set har klaret sig bedre end de øvrige lande, som vi sammenligner os med. Der er dog en lille overdødelighed blandt de ældre på plejehjem i og omkring jul og nytår 2020-2021. Det gælder især i Region Hovedstaden, hvor der på det tidspunkt var stor smitte ude i lokalsamfundet. Det man også kan se, det er, når man sammenligner med tidligere epidemier med influenza, så er det ikke sådan, at dødeligheden under epidemien med covid-19 har været større, end den har været under de her tidligere influenzaepidemier. Men det skal jo så selvfølgelig ses i sammenhæng med, at vi ikke under tidligere epidemier med influenza valgte at lukke store dele af landet ned. Og vi opfordrede jo heller ikke folk til at holde afstand og at bruge værnemidler, for eksempel på plejecentrene og i ældreplejen. Den begrænsede adgang til test, værnemidler og vejledninger gav smitten gode betingelser for at sprede sig blandt de ældre i foråret 2020. Men også i anden bølge var plejecentrene udfordret, og personalet blev kun PCR-testet hver anden uge. Og derfor så kan man overveje, om vi skulle have sat tidligere ind med at intensivere screeningsindsatsen, så de blev testet 1 til 2 gange om ugen. Det besluttede man at gøre fra starten og midten af januar, men på det tidspunkt var epidemien toppet. Det vil sige, at det var vaccinerne, der vendte udviklingen, og var den egentlige årsag til, at der ikke var flere, der blev smittet og døde med covid-19 på plejecentre. Undersøgelsen viser også, at de plejecentre og hjemmeplejeenheder, der har været gode til at fokusere på hygiejne, har klaret sig bedre gennem epidemien end de andre. Det er jo en vigtig læresætning, hvis vi også fremadrettet vil sikre os og beskytte de ældre under epidemier med smitsomme sygdomme. Jamen så er det vigtigt at sætte ind og have et styrket fokus i forhold til hygiejne.